Jeg er ikke engang dyr. Du er stadig dyr, min ven. Men ikke i den her episode. Den her episode, det er ham der er dyr. Det er det sjældne YouTube Shorts dyr. Han elsker dinosaurer nuggets. Og hvis han ikke får dem, så bliver han sur. Ja! Tag den! Men nu du YouTube Shorts dyr! Han er død. He's dead. Now I can throw all of it. Let me throw. My precious. Skip in the toilet. Fan of tax. My precious.